Leg jeg alle mine film ude på YouTube, lige med det samme, og I får tid til det, så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det, lige med det samme. Altså, vi leger jo bare lidt med telefonen. Det sker der vel ikke noget ved? Altså, det er okay at drille lidt, men det er for meget. Altså, det gør man bare ikke.